Velkommen til Danske Bank. Det er Bodil, der langer hjælp med. Ja, goddag. Det er Henrik Steffens fra Skals. Hej. Situationen er den, at jeg står med en arv, som kommer. Det, jeg ringer for, det er for at finde ud af, om det er muligt at hæve min kassekredit, indtil jeg får de penge. Hvor meget har I det forestillet, at skulle hæves? Jamen, 30 eller 40.000. 30-40.000, synes jeg lige umiddelbart virker, er lidt meget til de forhold til, at du er arbejdsløs. Hvor meget kan min økonomi bære, at du sætter min kredit op med? Det kan ikke bære yderligere forhold til lige nu. Fuck, hvad er klokken? Den er 8:08. Morgenmad. Nej, men det sidder med morgensvagt ud af, at vi som familie kommer for sent. En halvdel, det vil nok blive stedet mellem 10-20 millioner, jeg tror. Hvad nu, når det med den arv kommer der, så har hun jo sådan set krav på det hele. Han synes jo, det vigtigste for os, det er, at vi bliver skilt. Det er det allervigtigste. Det er det allervigtigste? Ja, ja. At man kan ikke tale om tingene? Det er et fængsel. Se det udefra, hængslet, Henrik. Det er et fængsel. Jeg vil gerne lidt sundt. Jeg vil gerne tale mig, så jeg vil gerne se godt ud. På en måde, så burde I tage derned. Og uanmeldt. Bare kom. Og så sige, hvordan man vil læse. Det er så, hvordan ser det ud med testamenter og så videre. Det vil vi gerne se. Det hotel, det starter der. Find ud af, hvad fanden du føler omkring mig. Og så lad os få det afklaret, inden de forpulede penge kommer. Det kunne jeg slå jer tre ihjel med. Jeg gider ikke, at vi brødre her, vi bliver sat ud mod hinanden. Hej, den Henrik, han er fuld af løgn. Nej, jeg er da super søde, kramme hende. Det fylder mig med løgn, og det har du altid gjort.